Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal jeg ud og ride på Rygvidis. Okay, nu er vi på vej ned i stallen. Nu er vi inde i stallen, og så skal vi bare ud og hente Rygvidis. Skal vi ikke lige først tage tingene af? Ja, okay, det gør vi lige. Så skal den her lige ned. Sådan her. Sådan er det trådløst nok hænge der. Så går vi ind i sæderummet. Er der mus herinde? Ja. Der var også en mus i Lillegård i dag i skolen. Så skal vi se her og Rygvidis. Så kunne nå det. Den skal også lige af der. Har vi hårsår, og så skal vi have strilerne. Ja. Jeg er blevet højere siden sidst. Det er mega dejligt. Hallo? Hvor har du så tænkt dig, jeg skal hænge der? Jeg vidste, hvor du havde tænkt dig, det skulle ikke nu. Godt. Jeg begynder at gå derop. Ej, okay, du har ikke hovedtøj endnu. Nej, jo, det har den der. Jeg begynder lige så stille at gå op. Der er små pæls. Wow. Så nu er vi på vej op til folden, der hvor de står. Hvis der er lidt larm, så er det bare fordi det blæser. Jeg havde glemt, at de er mega langt væk, så vi skal lige på en lille tur for at få fat i dem. Vi må håbe, vi kan kalde. Det ville være lidt rart faktisk. Hvis man bare lige sådan kunne kalde på dem, så kom de. Jeg venter lige, så du tager stå her en dag. Nu har vi grimanden. Så skal vi bare... Kan man ikke kravle under? Det gør jeg ikke. Så bliver jeg beskidt. Så skal vi se. Skal vi helt herom for at få fat i den. Der er lidt hestepærer der, kunne jeg se. Der volder meget hestepærer faktisk. Der er lavet sådan en lille sti på en måde. Nu tror jeg bare lige, jeg følger. Nu må vi da også snart lige... Okay, nu løber jeg lige lidt. Ja. Hej, lille ven. Er der hegn i den der? Der er en træstup der. Mere hestepærer. Hej! Jeg kommer til dig, Rygvidis. Nu har vi Rygvidis. Vi skal hente det. Der er hegn der, så vi skal ind her. Der var endnu en hestepære. Fedt nok. Godt. Nu kommer jeg, Rygvidis. Jeg kommer til dig. Yeah. Skal lige med på en YouTube-video i dag. Yeah. Hvad? Ja. Hvor er du blød. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået grime på. Godt, så nu har jeg lige fået grime på Rygvidis. Ikke? Ja, kom. Vi skal den her vej. Ja.
Så nu skal vi egentlig bare lige ind i stallen. Og vi skal ikke lige komme for tæt på Asger der. Kom. Vi skal også lige huske, vi skal ind først. Ja. Løbe. Kom. Kan vi løbe? Kom her. Kom her. Nej, men hun kunne gå hurtigere. Løbe. Okay. Kom. Hvad kan vi det? Ind herover. Ja. Der er mange træstammer. Vi går den her vej. Så skal vi lige over. Den her. Ja. Så nu går vi på marken. Der er mange hestepærer. Jeg ved ikke lige, om I så nogen der. Men vi skal egentlig bare lige ud og ride en lille tur på Rygvedis i dag. I kan også Rygvedis. Ja. Ja. Du er så sød. Og det er ude i skoven. Så det glæder jeg mig mega meget til. Jeg skal nok lige få, så jeg går op i ned. Nå ja, Rygvedis, vi stopper lige her. Så cutie. Så går vi Rygvedis. Skal vi gå. Der skal fælles. Og så. Så kommer vi. Kom Rygvedis. Dygtig. Ja. Kom. Kom her. Ellers bliver det lidt svært at komme ind. Kom her. Den her vej. Dygtig. Dygtig. Ja. Kan du lige komme og hjælpe? Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået sat. Nu har vi lige fået spændt side Rygvedis fast. Og så skal vi bare strile hende. Hun har selvfølgelig en hel masse pels, fordi at det er... Fordi det er ved at blive sommer. Så ja, de fælder helt vildt meget. Kan jeg også lige se her. Der er mega meget løst. Alt det hvide, det er bare løst hår. Man kan også se her. Ja. Så. Vi striler bare lige her. Og der er allerede så meget her i. Der er rigtig meget. Og så skal jeg lige... ja, det gør du bare. Så går jeg lige om på den anden side. Men den her børste også, den er allerede sådan temmelig... Ja, du skal ikke tage for meget af den. Nej. Ja. Hun skal også bruge noget pels. Ja, og det skal de ikke. Og så, hun er også lidt beskidt om på den anden side, ja. Men jeg skal ikke børste alt hår af, fordi så kommer det virkelig til at fryse. Hvad siger du? Og du snakker bare til, at det er sammen. Du filmer. Asger, skal lige sige hej? Ja. Nu tænker jeg lige, at jeg skal have noget hår i den her børste. Det skal jeg hjælpe dig med. Jeg skal lige have krøllet den øje. Der er lidt meget her. Så kan du børste af. La.
Ja, det er godt nok Ligger meget. du den bare deroppe? Ja, ja. Det kan man sagtens, fordi hun er jo så bred over ryggen, så man kan jo have hvad det hedder, kaffe og blødt brød og alt muligt. Det står deroppe på ryggen. Ikke? Skal heller ikke børste for meget hår af, så jeg tænker ikke, at jeg børster sygt meget mere af. Fordi hun skal også lige have lidt. Ja, så tager du bare maden. Ja. Og halen. Nu tænker jeg også, at resten det må skal lige blive på til næste gang, så hun ikke kommer til at fryse helt vildt meget. Jeg kan godt lige tage lidt op på ryggen, så jeg har ikke taget så meget. Godt. Nu tænker jeg, at det er fint. Ja, nu skal jeg tage det af, så kan du tage det der af. Bum. Så renser jeg den her. Så begynder jeg at ringe. Ja, jeg har ikke noget. Så kan jeg ringe mig ind med den her, eller hvad? Jeg er lidt forvirret. Skal jeg bare ringe mig ind med den her? Hvad siger du? Skal jeg bare ringe mig ind med den her? Ja, men du kan prøve den her. Okay. Here we go. Værsgo. Godt. Så har vi den her børste. Fordi nu skal hun selvfølgelig også lige have revet sin man. Hun er lidt høj i forhold til de bitte små ponyer, jeg plejer at ride på i hvert fald. Ikke meget, men hun er lidt høj. Men til gengæld er hun også lidt mere roligere end dem. Hey, der var noget, der sad i går. Den er god, den her sang. Det er flot, hva'? Nu er den næsten snart helt glat. Ja. Så er det nye, der kommer her. Ej, hvor er det fint. Ja, du er så fin. Prøv at høre, når jeg ræder med hende nu. Man kan ikke høre en dyt. Skal jeg snakke sammen? Hvad? Ja, hvad siger du? Har du snakket? Man kan ikke høre en dyt, når man ræder med hende nu. Vi har revet den så godt. Du redder den så fint ud, ja. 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 Så kan jeg lige tage lidt hale her. Ja. Så. Så er vi i halen. Ja, det må du meget gerne. Det gør jeg lige. Ja. Det. Nu tager vi lige den her børste bare lidt til pandelappen. Det er bare en kam. Ja. Det. Så. Skal vi til at få en tale på hende? Det tænker jeg. Vi skal have det her. Underlag på først. Og det er en monster pencil, den her. Hvad skal jeg gøre det her? Det kan du lægge her på. Og så kan vi lægge det her sådan. Sådan. Kan I lige se de diamanter, hun har på sit fodtøj her. De er så fine. Og hernede ved næsen. Ja, Pelle.
Her er det der min bedstemor og bedstefars hund. Pelle, I kan høre? Ja. Gå ikke ved dis. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Ja, hvad laver du? Ja, skal du lige slippe? Gå ikke ved dis. Skal det have en snor lige med en silolog? Hvad? Vedis. Hvad laver du? Ja. Vedis. Hej Pelle, kom du lige der. Sid lille Pelle. Rygværdis. Kan du stå stille? Sig hej. Kan du sige hej? Fagforeningen for salg og marketing. Rygværdis. For 80, 600, 900. Denne uge til Netto-pris. 1 kilo cheese-skyr til 20 kroner. Rygværdis. Træs? Til kun 10 kroner. Gælder til og med fredag den 21. Er du træt af at være træt, så er det nu, du skal gå i seng. I seng kan du lige nu spare 20-60% på senge og tilbehør fra vores lækre brands. Vi kan også finansiere din seng, så du kun betaler Du finder vores enkeltøj, tænker jeg ikke. Seng, specialiseret i at finde den rigtige seng til dig. Så sparer du prisen. I 365 discount får du slik, fryser og affaldsposer, eller pizza-topping, alle til 365. 365 discount, det rigtige større spare. På Disney Plus. Sandwich to talk about. Kardashians er tilbage. This is a big year of celebrations in our family. Ja, det var godt. Så skal vi have det her på. Hovedtøj. Kan du finde ud af det? Ja. Eller filmer du stadigvæk? Jeg filmer stadigvæk lige. Så skal jeg gøre det. Så filmer du. For 49 kroner her. Rygværdis. Nej, nu står du der Ikke hen med håret. og venter. Hun skal blive der. Ja. Godt. Uha. Har du den under? Så har du den over. Ja, nu kan jeg finde på at have den under. Ja. Ved at søge 3 dage før og efter din rejsedato, fandt du ud af, at det var billigere at flyve mandag. Kan lige hænge en skrin med. Eller få 2 par briller til 1 bredels pris, når du køber for 150 kroner. Skynd dig. Superbror skal lige spise Vores bager har lavet faste lavnsboller, som vil du koste 6 kroner stykket. Og så kan du få flere varianter top slikposer til 12 kroner. Se flere stærke priser i ugens digitale. Hun filmer.
lige have mine handsker på. Tror du ikke, Jesper, han skal en snor i den lige til skoven? Jo, det kan også godt være lidt i skoven. Det vil du gerne. Ja. Jo. Det gør vi så. Så er min handske på. Ikke fordi. Især vurdere den her flor. Men der er så meget hår. Ja. Gumle. Er du klar til at komme over i skoven og op med det? Ja. Lang tid siden. Ja. Jeg skal bare lige se, om man er lige i den her sadel. Jeg vil se, at man kommer ud. Sådan, er du klar? Yep. Skal vi lægge din telefon her? Ja. I kan lige se nogle clips fra, når jeg rider, ja. Jeg kan ikke ramme. Okay. Det kan jeg ikke. Fedt. Så går vi hernede. Får du noget forfra og bagfra? God tur! Det er jo ikke meget for, hvad? Politiet. Det tror jeg, jeg gør. På Randers HF kan du blive student på kun 2 år. Også tage en 3-årig ungdomsuddannelse. Fordi den er også tyre og sådan noget. Det er syrkalle og alt muligt. Er sammen om dine mål. Du kan altid regne med folk. Nå, så skal vi have den her, ikke? Det kan jeg ikke lige nu, for jeg filmer. Filmer bare. Pludselig opstået skade på bilen. Hej. Folkelig autoteknik findes i Voltum. Hej. Hej, Pelle. Sig hej. Ryst, Badis. Du finder os på Gammelhobrovej i Randers. Excelby hjælper nu med at blive forskere til Hardiklang til 85. Eller hvad med så? 1395. Excelby, hvor du går meget af sund. Så Tørslev og Hastin. Kan vi ikke ride over den skov nu, eller hvad? Hvad? Kan vi ikke ride over mere? Vi kan ikke vide, hvor lang tid det var. Begrænset antal pladser med egen bar, personlige vagter og værtinder. Early bird VIP-pris kun 899. Rygværdis. Du er jo ikke bange for det. Nej. Du bare kommer ind i nogle liv. Rygværdis. Du skal ikke tage de ting, der er på bordet. Rygværdis. Rygværdis, nej. Rygværdis. Jeg har ikke noget, vel? Jeg har ikke noget. Nej, jeg har slet ingenting. Nej. Nej. Jeg har ikke noget. Skal vi gå ind og hente noget foder? Ja. Der skal YouTube med ind. Skal du tage en 20'er? Ja, det skal jeg det. Hvis du finder noget af det andet der.
Ja. Det er også lidt nemmere, når man kun har én hånd at finde det her. Så jeg tror, vi skal spise derude, fordi så kan vi lave det her derhjemme. Skal jeg gøre det med skurt, så er det måske bedre, det er mig. Det er mig, der gør det i dag, når du finder. Ja. Det siger vi da. Fordi klokken er også blevet lidt mange. Ja. Hvis du skal nå lige samle den lån. Ja. Så Vi har besluttet os for, at de spiser derude. Udenfor, så alle lige kan samle en trillebøtte. Hvad har I? de spiser derude. De spiser ude. Ja, så jeg kan samle en trillebøger. Hvad så? Så jeg kan samle en trillebøger. Det er så fint herude. Og du er også fin. Du er også fin. Er det rart, at vi ser det her? Ja. Skal vi ved? Ryk ved det første stille. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Nej. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget til dig. Jeg har ikke noget. Nej. Jeg har ikke noget. Skal vi lige sige hej til dig også? Ja. Jeg har heller ikke noget til dig. Nej, jeg har ingenting. Du er min lille ven. Hov. Asger? Hvad laver du? Kan du tage rygvendt så? Ja. Vil du hellere tage spanden? Jeg holder ryg ved det. Imens jeg filmer, for det kan jeg godt. Kan du godt begge dele? Ja. Det tænker jeg godt. Ja, hun tog ud der. Jeg skal lige dreje Asger for. Just ryk ved dis. Okay, hvordan skal jeg gøre det her? Så trækker I den, og så går du fremad. Og så går du frem. Yes! Dygtig! Ja! Kom her. Dygtig. Nu er vi lige udenfor. Hvis det larmer lidt, så er det nok bare ikke? Ja. Ryk ved dis. Her vil du lige ved ramme mig. Hvad? Skal vi ind på fold? Skal vi ind på fold her, ikke? Ja. Ja, kom. Skal vi lige hurtigt løbe lidt? Jeg skal lige løbe lidt med hende. Kom. Kom her. Kom. Løbe. Ryk ved dis. Kom her. Kom her. Dygtig. Stå stille. Ryk ved dis. Ryk ved dis, du skal have grim af. Ja, så vil hun hellere have sin mad, end hun har skal lige smukt. Hvor må du tage den der? Ja. Jeg tror lige, jeg vender. Jeg tror ikke, du kan filme flere. Så er vi så med færdig. Simpelthen så flot. Er der mere?
Kan du tage den her også? Tag den her. Pelle! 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 Så hør du efter herude. Ah, du er dygtig. Jeg får man muller af det der. Så har vi også lige kommet lidt ud. En hel trillebør, det var skam. Og smart, og hun havde lige rullet, så rykte vi det. Yes, så cute. Ham ud. Ja. Spændende står her. Ja. Så det er rigtig fint. Og nu går vi bare lige ind i salen. Jeg skal også lige have min handske. Husk at like og subscribe. Vi ses næste gang. Hej hej.